når man skal snakke om, hvordan man bedst hjælper børn, både sådan før, under og efter en organtransplantation, så tror jeg, at man som nær pårørende, som forælder, så må man i virkeligheden have alle sanser åbne og være lige så nysgerrig og empatisk, som man er, når alt går godt. Men bare være klar over, at nu er det måske nogle andre ting, jeg skal holde øje med. Og det kan selvfølgelig være, om børnene begynder at have en ændret adfærd. Det kan være kropsholdning, kropssprog, det kan være omkring renlighed. Det kan være noget med ikke at ville kammeraterne, som man plejer mere. Det kan være ufattelig mange forskellige ting, men jeg tror egentlig, at man igen der ikke vælger det der tunnelsyn som forældre, ser det, man håber og ønsker, men man tør at være lidt mere åben i situationen og sige, jamen det her er svært for mine børn, for det er svært for mig. Så det deler mig også svært for mine børn. Og man tør at være åben omkring og sådan have fokus på, hvad der ændrer sig hos dem. Og så i den sammenhæng ture og igen at handle på sin bekymring og spørge dem, om det er rigtigt, det man ser. Og give dem mulighed for at læse af en gang imellem. Og selvfølgelig søge hjælp, hvis det viser sig, at der faktisk er mere, end man selv synes, man kan magte. Den forpligtelse læger og sygeplejersker kunne have i forhold til, når organdonationen er sket og familien er hjemme igen, det er vel primært at prøve at gøre den forælder, der er efterlevende, opmærksom på, hvor vigtigt det er ikke at lægge låg på. Hvor vigtigt det er at være åben over for børnenes spørgsmål. Også at informere så meget som muligt om, hvordan foregår sådan en organdonation. Altså, hvordan foregår sådan en organtransplantation overhovedet, og hvordan kan det være, at man kan det her? Hvad sker der med at afdøde bagefter, og alle de her ting og sager. At man får så meget information om det. Det kan godt være, at nogen synes, det er for meget for børnene på en gang, men så kan den voksne i hvert fald få det med hjem, at det må du tage nogle bidder med dine børn, for de har behov for at vide det. Og det kan godt være, at det går nogle måneder før, men det skal nok komme. Jeg synes jo generelt, at en ansvarlig voksen er en, der siger sandheden, men måske ikke alt, hvad vi ved. Det tilrettelægger vi omkring omstændigheder, hvor meget vi selv magter, og børnenes alder osv. Så det synes jeg godt, man kunne give dem med hjem. Så meget faktuel viden som muligt, og sådan et sådan venligt skub om at lægge nu ikke låg på. Vær for guds skyld åben. Og skulle det faktisk vise sig, at der er spørgsmål, du ikke kan svare på, så kan du da altid ringe til os. For så længe det handler om sådan alt det praktiske, og operationer, og organer osv., så stiller vi os til rådighed. Det vil da være skønt. Man kan sige, at børnene er for små til at huske, men for store til at glemme. Så det kræver vi hele tiden voksne, der sammen med dem genfortæller og snakker ind i det her. Især hvis de er meget små, når de mister deres far eller mor, så er du alle, der har kendt far eller mor lidt, billeder og ting, der var relateret til afdøde, er jo sindssygt vigtigt at bringe i spil. Og så sker der det der sådan forandring, og det kan komme meget pludseligt, det kan komme over tid, at de bliver meget mere konkret tænkende, at de pludselig forstår, at vi skal herfra, og døden er uendelig, og hvad sker der, når vi dør? Altså begynder at tænke mere voksent og reflektere mere voksent. Det kan være en enormt skræmmende periode for nogle børn, hvor de jo for eksempel, inden de skal i seng, pisker de rundt i huset og puster alle stearinlys ud, for ellers glemmer det, og så brænder huset, og dør vi alle sammen. Så jeg vil måske mere sige, at der er sådan nogle faser i deres liv, ikke? Som er lidt forskellige. Og så det aller vigtigste omkring tab, det er, at børn er i en rivende udvikling. Det er jo imponerende, hvad de når at lære på ingen tid, og hvordan de udvikler sig. Man kan sige, at hver gang de lærer noget nyt, så er de også nødt til at bringe det sådan i spil i forhold til, hvad deres hverdag er. Og hvis deres hverdag er far meget syg på hospitalet, eller mor lige er død og har oven i købet været organdonor, så er det jo hele tiden den nye læring, de må bringe ind i forhold til tabet. Og der er det jo sindssygt vigtigt, at voksne er parate til at hjælpe dem med det. Fordi det kan de ikke selv. De kan jo ikke selv finde svarene. Der må vi jo altså så håbe på, at de spørger os, retter sig ind, men måske vigtigt, at vi hele tiden må spørge ind, hvordan går det nu? Hvor du sidder, nu ser du lidt trist ud, er noget, du tænker på, noget, vi skal snakke om, hvad du oplevet, som har gjort dig trist, og hvorfor tror du, det er sådan? I alle de der forløb, der må vi være parate. Og igen må man nok sige, det er måske mere, end man som forælder kan klare alene. Der er man simpelthen pinedød nødt til at have andre voksne, som hjælper til med den opgave også. Så for eksempel kommunikation med skole, børnehave, fritidsinstitution, er jo rigtig, rigtig vigtigt i den her sammenhæng. At man kender historien der også, og man ved, hvordan det nu går. Så det samarbejde er meget vigtigt. Jeg plejer at sige, at børn kan faktisk tåle ufattelig meget omkring de her ting, men det, de ikke kan tåle, det er at blive holdt udenfor. Så jeg ser ingen anden farbar vej, end at de informationer, vi får, dem må vi bringe til barnet også. Og dem må de ansvarlige voksne omkring barnet, sygeplejersken, læger osv. jo også
tage fat i og snakke med barnet om. Og det er jo ikke sikkert, at jeg som far eller mor er den, der egentlig har den bedste kommunikation om det her, fordi jeg også selv er så berørt. Så igen, andre må på banen og kende den samme historie og hjælpe til her, ikke også? For det er selvfølgelig en speciel historie. Altså personligt synes jeg jo, det er en meget smuk historie faktisk. At selvom man dør, så kan man faktisk holde andre mennesker i live, når nu det er sådan, at der er ingen vej udenom, jeg skal dø. Det synes jeg jo er en fantastisk historie, og jeg håber selvfølgelig aldrig, det rammer mig med min lille familie, men jeg vil alligevel på et eller andet sted synes, der var nogle mirakler bundet ind i det, og noget med, at livet går videre og så videre. Og selvfølgelig også noget sådan, hvor langt vi er nået med en eller anden teknologi omkring det her. Og det kan jo komme børnene til gavn senere, den viden, man har. Man må jo prøve alle de der forskellige indgange, der kan være til det. Men man må også erkende, at det er enormt abstrakt, og det kan være meget frustrerende, og at børnene måske i den tiden efter vil gå og kigge på, at jeg ved, om det er ham, der har min fars liv. Men det er vigtigt at tage de der snakker om, hvad tænker jeg om det? Og man kan jo til dels, man kan jo ikke få at vide, hvem det er, der får fars organer, men man kan jo egentlig godt få at vide, hvilket landsdel, om det er en mand, en kvinde, alder. Og det tror jeg egentlig er rigtig, rigtig godt for børnene, at de kan have de billeder med. Men vi må nok også gøre dem forståelige, at vi møder jo aldrig den person. Altså, det kommer vi aldrig til. Jeg ved fra rigtig mange børn, som i den kæreste mening er blevet skånet fra at være med til fars og mors begravelse, fordi de kun var 4, 5, 6, 7, 8 år. Jeg ved, hvor vrede og hvor frustrerede de er over tid, over at de ikke var med. At de blev holdt udenfor, og min storebror fik lov til at være med, men jeg var for lille. Så jeg tror ikke, vi skal sætte alder på det her. Jeg tror simpelthen, at vi skal tage dem med. Om det så er spædbarnet på armen, om det er den 3-årige, vi holder i hånden, som jo ikke forstår ret meget, man godt kan mærke, at voksne er ked af det, og det ser meget mærkeligt ud at se far der, osv.